Nej, nej, nu går det, det går fortsat sydgående af Copenhagen.
Jeg kører nede på Jens Løbro, så mister han noget af vejarbejde. Det gør han.
Vi skal have lukket helt eller sådan noget. Det er dig igen, sådan en stor opgjørelse. Vi kommer og bruger dig nu. Ja. Det er en egen situation i november. Vi nærmer os vej ved Brøndøse til Nørre Motorvej. Nu er nærmere os. Hvorfor 130 meter i timen? Hvorfor? Hvorfor?
Vasevej. Vi er forbi Vasevej, Birkerød Kongevej, 130 meter i timen. Ingen trafik, synes jeg synd. Det går galt. Han er kørt galt. Nej, det er fint. Der er kørt ind i søgtebæl. Vi har 49 og 03.